Har du skæl? Prøv frugtig skælshampoo med aktivt frugtkoncentrat. Det er bevist, at frugtis fra Laboratoire Garnier fjerner skæl på kun 7 dage. Og glem så alt om skæl. Frugtis fjerner effektivt skæl og gør håret stærkt og glansfuldt. Frugtis skælshampoo, garanteret Laboratoire Garnier. Nu også som 2 i 1 skælshampoo.